Hej folkens! I dag har vi ikke Cecilie med, fordi vi skal nemlig pranke hende. Og hun er næsten lige taget hjem, og vi har lige spammet hinanden sådan lidt. Så jeg skriver lige. Og vi skal lyrke prank hende med page 4 17 år. Hvis vi bare kunne spole tiden tilbage. Hvis vi bare kunne spole tiden tilbage. Sådan. Så ser vi. Hvad er det næste? Vi kunne gøre som den i de dage. Vi kunne gøre som den gang i de dage. Det lyder som om, det ser ud som om, at hun har, er ved at hoppe på den. Første klasse. Skal mere? Eller, da vi startede, og vi var bare der var ved 7. Da vi startede, og vi var bare 7 år. Så kommer vi, og vi var fri og lykkelige. Skriver. Hormoner. Og hvorfor vil du spole tiden tilbage? Spole tilbage. Og vi var fri og lykkelige. Jeg er fri. Der er et en der. Mærkeligt nok. Er der ikke det der? Jeg vil lige nu. Hvis vi bare kunne spole tiden tilbage, vi kunne gøre som dengang i de dage, da vi startede, og vi var bare 17 år. Og vi var fri og lykkelige. Okay. Du er det bedste, og jeg vil have det en gang til. Okay. Du det bedste, og jeg vil have det en gang til. Sætter bare ud som udbrudtegn. Tag en chance. Jeg har noget helt. Tag en chance, for vi har noget helt specielt. Tag en chance, for vi har noget helt specielt. Så vi tager en chance. Så vi har noget helt specielt. Wow. Okay. Vil tage en chance, for vi har noget helt specielt. Lad os tage sted nu og være for evigt unge. Lad os tage sted nu og være for evigt unge.
Lad os tage afsted nu og være for evigt ung. Skriv det tal, jeg vil lave udråbstegn. Jeg tror, jeg bliver hjemme. Vi skrev vel, og vi... Nå, det var at være. Og selvom solen den går ned, så bliver vi her. Okay, og selvom solen den går ned, så bliver vi op. Og selvom solen den går ned, så bliver vi op. Det kolde vand. Okay, det er godt. Okay. Okay, hun skriver. I know it. Det kolde vand og mine hænder på din krop. Okay, det her det er virkelig mærkeligt for mig, fordi vi er begge to piger. Så, frost. Det kolde vand og mine hænder på din krop. Frost. Mona. Okay, han skriver igen. Det kolde vand og mine hænder på din krop. Skriver hun seriøst frost og Mona til det. Hvad fik du? Og mine hænder på din krop. Og der er noget, som jeg ikke får nok. Og der er noget, som jeg ikke kan få nok af. Og der er... Hvor mange ord er der? 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4. Der er noget, som jeg... Der er noget, som jeg ikke kan få nok af. Som jeg ikke kan få nok af. Det er dig. Det er dig, det er dig. Det er dig, yeah. Det er dig, ja. Vent, hvad? Nej. Nej, nej. Prank? Ha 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 ha. Du gættede det. Pokkers. Ej, helt ærligt. Okay. Jeg tror hun... Okay.
Skal det være på den måde? Ja! Nå da, det var. We will never stop. Just put your close your eyes. Don't look down. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor at jeg lige har sendt den. Nå, men jeg tror, det var alt for i dag. Vent, hvad? Hvordan vidste hun, at... Hvordan vidste... Hvordan vidste du det? Ja. Det er flot skrevet af mig, det her. Hvordan vidste du det? Gæt. Du har en hjerne. At hun har en hjerne. Du har en hjerne. Hvis hun skriver bingo nu, så griner jeg. Ej. Okay, lad os se. Hvad skriver hun nu? Bango Bob. What? Det var tæt på bingo. Hvordan? Nej. Pink Fluffy uniform. Okay. Pink Fluffy uniform. Dancing on rainbow. Pink Fluffy uniform. Ikke unicorn, men uniform. Nå, det ser bare virkelig ondt ud af mig. Nå, men jeg tænker, det var det. Så hej hej!